Lige starter med kort at fortælle, hvad en differentialligning egentlig er. Så er det jo en ligning, hvor funktionen er en løsning, og hvor der indgår et differentieret udtryk. Så man får ikke et tal ud, nej, men i stedet for en funktion. Og så kan vi jo bruge det til at se udviklingen i forhold til for eksempel mængde og hastighed. Og med den fuldstændige løsning har vi jo en konstant c, hvorimod den partikulære bliver c erstattet af et tal, så det bliver fuldstændig til en partikulær løsning. Og så har vi faktisk også et eksempel, vi lige gerne vil gennemgå med dig. Eksempel, hvor f af x er lig med minus x plus 1 plus e opløftet i x, og hvor løsningen til differentialligningen af y-mærke er lig med x minus 2 plus y. Så har vi jo funktionen f af x er lig med y er lig med minus x plus 1 plus e opløftet i x, og så skal vi jo så differentiere y, hvor vi så får f-mærke i x er lig med y-mærke er lig med minus 1 plus e opløftet i x, og så har vi jo ligningen y er lig med y-mærke er lig med x minus 2 plus y, og så indsætter vi jo bare vores udtryk for y og y-mærke, som så bliver til minus 1 plus e opløftet i x er lig med x minus 2 minus x plus 1 plus e opløftet i x. Og så forsimpler vi jo så, hvor vi så får udtrykket minus 1 plus e opløftet i x er lig med minus 1 plus e opløftet i x. Og det vil så sige, at vi får f af x er lig med y er lig med minus x plus 1 plus e opløftet i x af den partikulære løsning af differentialligningen. Nu vil vi så gøre rede for den fuldstændige løsning til differentialligningen y-mærket plus ax og y er lige med bx. Til at starte med at denne en differentialligning, en førsteordens differentialligning, og vi tager et bevis som er udgangspunkt fra bogen af, hvor f er differentiabel funktion, store ax er stamfunktionen til ax, og så har vi vores produkt, som er f af x, e opløftet i ax. Så differentieres funktionen f af x, e opløftet i ax, og der gøres brug af produktreglen, fordi vi har to funktioner, der ganges med hinanden. Vi starter med at tage den differentierede funktion f mærket af x og ganger med e opløftet i ax, og plusser med store mærket af x, e opløftet i ax, gange med f af x. Så ender vi med at få et udtryk, der ser sådan her ud. F af x, e opløftet i ax, mærket lige med f mærket af x, gange e opløftet i ax, plus f af x, gange e opløftet i ax, gange store mærket af ax. Og nu differentierer vi så hele det udtryk, vi har fundet ovenover. Så vi får f af x, e opløftet i ax mærket, lige med f mærket af x gange e opløftet i ax, plus f af x gange e opløftet i ax gange lille ax. Nu erstatter vi y-mærket, som bliver lige med f mærket af x, og y bliver så lige med f af x i vores differentialligning. Så omskriver vi så vores differentialligning, så den kommer til at hedde f mærket af x plus lille ax gange f af x lige med bx. Og så ganger vi så med e opløftet i ax på begge sider, og det gør vi, fordi at vi ønsker at få differentialligningen til at ligne det differentierede udtryk fra før. Så kommer den til at hedde f mærket af x, e opløftet i ax, plus lille ax gange f af x, e opløftet i ax, lige med bx, e opløftet i ax. Og så fordi at f af x, e opløftet i ax, mærket er lige med f mærket af x gange e opløftet i ax, plus f af x gange e opløftet i ax gange lille ax
og f af x e opløftet i ax mærket er lige med bx e opløftet i ax, så ønsker vi så nu at finde et udtryk også for f af x. Så nu så integrerer vi på begge sider, så den kommer til at være integralet af f af x e opløftet i ax, mærket dx lige med integralet af b i x e opløftet i ax dx. Så får vi så det her udtryk, som hedder f af x e opløftet i ax lige med integralet af b af x e opløftet i ax dx. Og så ønsker vi så at isolere et udtryk for f af x og dividere det så med e opløftet i ax på begge sider. Og så får vi det her udtryk, som hedder f af x lige med 1 over e opløftet i ax integralet af bx e opløftet i ax dx, som er den fuldstændige løsning til den her differentialligning.